Nu er orkestret så udøjs. Vi er ude med en ny single. Ja, det er lige præcis fuldstændig rigtigt, hvad vi er af. Og det er single, så er rigtig nok blevet fastelavn i andet år. Ja, det er. Ja. Og I kan nok gengætte, hvem det er, der gemmer sig bag masken der. Det var med Mukal. Ja, Morten, det var jeg nok. Men det var måske bedre, om du lige beholdt masken på, Morten. Ja, det er faktisk den gang, jeg var bitter. Der har jeg aldrig maske på. Det fungerer rigtig, rigtig fint. Ja. Også til Halloweens. Jo. Ja. Men her kommer det, Dres. Ja. Så jeg ved ikke, man kan spille de her Wolverine's på. Det er ham fra X-Mas. Her er helt tossi. Det er ham, det nu i hui. Ja. 13.20. Nå, satan. Så tyr 15.67. Frederikshavn, der bor du. Kan du hilse omkring det? Flemsen, hej er din nabo, og hej kan spille noget bajer. Fasteravn, helt er ud, hun har ingen tager, men det er da tossigt for alle byens mager. Det var jo. Det var et tossigt ud, ja. Det var helt vildt. Ja. Tror jeg kan blive katkonge igen i år? Det kan jeg faktisk næsten ikke forestille mig, at du ikke kan blive, Morten. Hey er brølstærk. Det er helt vildt. Men måske alligevel i år, Morten, du kunne prøve at bruge batte. Brug batte i år. De blev så forskrækket sidste år. Det var helt tossigt. Ja. Og det er kummefryser. Det bliver aldrig et kummefryser. Det bliver aldrig til igen. Nå, men tak for. Jeg siger, Satan. helvede.